har skrevet en tekst, der hedder Enebarn. Du er for meget, du taler for meget, du deler for meget, du mener for meget, du tænker for meget, du mærker for meget, du fylder for meget, du er der for meget. Kære Isabella, du er for meget, og ham pugotfyren fra 3. G til gymnasiets fredagsbar vil da helt sikkert gerne høre om, at Rasmus gav dig klamydia for en måned siden på bagsædet af sin mørkeblå Peugeot 108 til lyden af When We Were Young. Og selvom Rasmus skød skylden på toiletbrættet på Heidi's Bierbar, ved du jo godt, at han sikkert fik det af Tanja. Fucking Tanja T. fra Vertex. Og ham kunne godt fyre en smil og akavet og gå væk. Isabella, hold nu kæft, for du er for meget, du taler for meget, deler for meget, mener for meget, tænker for meget, mærker for meget, fylder for meget, er der for meget, du er for meget, du kommer for sent til Selinas efterfest. Undskyld, Selina, jeg har lidt problemer med maven, bløde klumper, skarpe kanter. Ifølge Bristol-skalaen er det en afføring type 5. Du fortæller, at det er fordi, du ikke får nok fibre, mens du åbner endnu en breezer. Du er for meget, og de andre gider ikke at høre på dine problemer med maven, altså. Og nu bliver du sgu nok ikke inviteret med til Julies fest. Isabella, hold nu kæft, for du er for meget. Du taler for meget, deler for meget, mener for meget, tænker for meget, mærker for meget, fylder for meget, er der for meget, du er for meget, og du spiser lagkage til familie kom sammen med hindbær, der smitter af i flødeskum. Det minder dig om dengang, du løb igennem dine lyseblå bukser hjemme hos Lauke fra Tinder. I havde matchet 2 timer tidligere, og han havde lejligheden for sig selv. Det gik hen og blev lidt hit, så du måtte sige, undskyld, jeg skal lige på toilet. Men du havde ingen tamponer, og du er for meget til familie kom sammen, afbryder din farmor, din talestrøm og spørger, måske er det tid til at finde et kortspil frem. Din far siger, jeg kan da godt køre ned i Føtex og købe tamponer til dig, og du vil ønske, at du havde holdt igen. Mor siger, at hun sætter pris på, at du altid er ærlig. Men måske skulle hun bare have sagt, Isabella, hold nu kæft! Du er for meget. Du er for ærlig. Du er for særlig. Du er for mærkelig. Du er for besværlig. Du er for barnlig. Du er for underlig. Du er for besynderlig. Du er for opmærksomhedskrævende. Du er for meget sex, blod og afføringstyper. Du er for meget mig, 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 men kære Isabella, i det mindste er det da godt, at der kun er